Hej med jer. Her kommer den anden af flere videohilsner fra mig til jer. I ved, jeg er byrådskandidat for Venstre. Jeg står allersidst på listen, så jeg skulle være til at finde, når I skal sætte jeres kryds. Hvilket jeg håber, I vil gøre. I dag vil jeg ikke komme så meget ind på mine holdninger, mine synspunkter og kom sig, kom så. I får en ufiltreret videohilsen fra mig. Jeg beklager, hvis der er noget forregnelse på stemmen, men det skyldes, at jeg er blevet forkølet. Og så har jeg ikke lige fået barberet mig, men så ser jeg også den side af mig. Jeg sidder her i mit lille hyggelige hjem her i Gudme og nyder solens stråler. Jeg synes godt nok, det er lidt køligt i dag. Men det jeg egentlig vil, det er, at jeg oplever, at der kommer folk hen og siger, hold nu op, hvor er det nogle gode holdninger du har, men desværre, du står i det forkerte parti, så det kan vi ikke støtte. Ja, jeg står i Venstre, og hvorfor står jeg i Venstre? Det er fordi jeg står der, hvor jeg føler, jeg hører mest til og kan få størst indflydelse. Det er mit ønske for en kommende valgperiode, og også efterfølgende, at vi kan lave et bredere samarbejde hen over midten. Se nu bort for en stund fra den partifarve, jeg repræsenterer. Hvis du, kære borger, kan lide det, du ser og hører fra din kandidat, så lyt til personen. Det her, det er kommunalpolitik, det er ikke landspolitik. Vi er en af de fattigste kommuner i landet. Lad os da for pokker stå sammen på tværs af partierne om at gøre Svendborg til en bedre kommune, end den er i forvejen, fordi det er ikke nogen dårlig kommune. Jeg elsker min by, og der kan gøres mange ting ved den. Jeg glæder mig til at kunne være med til at sætte mit præg på en kommende valgkamp. Lad os stå sammen for pokker om at gøre gode tider morsommere i Svendborg Kommune blandt andet. Jeg vil i de næste par videoer komme frem med mine synspunkter, mine holdninger, og lad os tage en snak om det, hvis der er noget, I har lyst til at snakke om. Jeg lytter gerne. Jeg møder mennesket der, hvor mennesket er. Borgeren. For mig er borgeren stadigvæk i centrum. Og med disse ord vil jeg ønske jer en rigtig, rigtig god weekend. Pas på jer selv derude, hvor end I er. Find mig på Facebook. Kontakt mig gerne. Jeg er jeres kandidat. Jeg lytter til jer der, hvor I er. Ha' det godt.